Hvad er I nu? Så jeg kigger der, og så ser jeg mig selv kigge den. Er det ikke ret yderligere? Er det ikke skærlig crazy? Noise! Jeg forstod det ikke. I read what you are. Hey. Hvad? Sønne, må jeg få lidt mere guitar med dig? Pizza. Lidt mere guitar med dig. På sammen i Danmark, hva'? Ja, ja. Okay, du tænker smage mig. Hvorfor går det tid? Hvad? All right. Jo. Thank you.